Kanonen, fundet i Skåne, regnes af mange for verdens ældste kanon. Den er dateret til begyndelsen af 1300-tallet. Disse første kanoner blev tidligere af fagfolk karakteriseret som lidet effektive og kun beregnet til at skræmme fjenden med buller og brag. Da Middelaldercenteret ville lave en kopi af Låsholm-kanonen til sine testforsøg, henvendte man sig til et moderne støberi for at få lavet en kopi af denne lille kanon. Men det lykkedes ikke at støbe den fuldstændig, og kanonrøret måtte bores ud. Sideløbende med disse forsøg var rekonstruktionsværkstedet på Moesgaard Museum gået i gang med at støbe middelalderlige kirkeklokker efter en særlig støbeteknik, som kaldes cire-perdu, tabt voks. Det lykkedes værkstedet på Moesgaard at eftergøre disse gamle støbeteknikker, og det var derfor naturligt for Middelaldercenteret at henvende sig for at få klokkestøberne på Moesgaard til at støbe kanoner fra Middelaldercenteret. Denne lille film handler om dette samarbejde. Det vi så ser her, det er en gennemskåret kanonform. Og den måde, den er opbygget på, det er, at vi har en kerne her, hvor der er en fordybning i, og det er resten af en spindel, der er siddet her, som vi har drejet kernen på. Den lille ting der, det er en kernestift i bronze. Den bliver brugt til at fixere kernen i forhold til kappen her, der ligger udenpå. Sådan så den ikke forskubber sig, sådan så at kernen den kommer til at blive asymmetrisk. Det vi så har her, det er voks, som vi så danner selve formen til kanonen af. Og det vi har her, det er et indløb. Og her har vi noget, der hedder vindpiber. Og det vi har hernede i bunden, det er så afløbet. Og i al sin enkelhed, så foregår det ved, at efter man har formet kernen, så laver man vokskanonen. Og så fylder man ler udenpå, der danner en kappe. Og så smelter man voksen ud, og så kan man så fylde bronze ned i det hulrum, der er dannet der. Det, der sker nu, det er, at vores forme er blevet sat ned i en grube, hvor den har stået og forvarmet i ca. 12 timer, og voksen er smeltet fra, og vi har stoppet det afløbshul, der var i. Og nu står de så her og ryger de sidste gasser af fra voksen. Efterfølgende, så skal vi have lavet en ovn, og det er den, vi har her. Det består i al sin enkelhed af et lerrør, der bliver ca. 170 cm højt. Og nede i lerrøret kan man se tre luftkanaler, eller tre blæserør i jern, som der så er placeret sådan, så at luften den rammer bunden af en gryde, der ligger hernede i bunden af vores bronzeovn. Når den er bygget op i ca. 170-180 cm højde, så fylder vi den helt op med trækul, og blæser den igennem med tre store blæsebælge. Og efter det, når vi så har brændt den igennem en gang, så fylder vi den med en blanding af trækul og bronze. Og så bliver ovnen fyret igennem igen. Og så, når vi cirka er 20 cm over de blæserør, vi så før, så banker vi et hul op i bunden af ovnen. Og derved så kommer bronzen ud og bliver tappet fra nedenaf, hvad der er ret smart, fordi sådan helt ren. Al urenheder vil ligge i toppen af det bronzespejl, som der er inde i ovnen. Så skal det så løbe ud i en todelt kanal, hvor vi så først fylder den ene form, og så har vi en pind, som vi lige lukker den kanal for, og så løber det over i den anden form. Og det vil nok cirka tage omkring 30 sekunder, så det er en hurtig fornøjelse. Og så vil bronzen forhåbentligvis løbe ud i en rende og så ned i to kanonformer. Ja, det der nu er sket, det er, at vi har fyldt ovnen første gang. Vi har fyldt den helt op med trækul, og nu sidder tre studerende der og pumper hårdt i bælgene. Og man kan bemærke, at lyden det er sådan et dybt trut. Og det betyder, at ovnen den kører helt perfekt. Så det er vi jo selvfølgelig glade for. Det skal så brænde igennem hele den mængde trækul, vi har fyldt i, og efterfølgende så skal vi så have proppet bronze og trækul i ovnen, og så fyre cirka en time mere. Jeg er i gang med at registrere bronzestøbeovnen, så vi senere hen kan gå hen og udgrave den og se på, hvad er der egentlig tilbage af sådan en støbeovn, når støbningen er endt.
Det kan vi så forsøge at sammenligne med vores arkæologiske materiale, og på den måde her skaber vi så en kontrol af, hvad det egentlig er, vi graver, når man graver sådan en bronzeovn ude i feltet. Så ryger der en træplade i. Så skruer kul. Altså faktisk så er det jo normalt en sølvmønt, man smider i. Vi har brugt en sil. Vi har brugt en sil. Det er ikke en sølvmønt. Vi har sensor, vi har brændt af, der går til sølvmønt. Stop. Ja, så vender du den. Den er fuld nu. Yes. Så, og så lidt tilbage i den anden. Rundt igen. Nå, nu skal vi til noget af det mest spændende ved processen her. Det er rent faktisk at finde ud af, om vi har fået en kanon ud af det. Så nu skal vi til at brække formen op, og man kan se, at den falder af i flager. Det er fordi, vi jo har bygget formen op i mange lag. Så man kan ligesom brække lagene af lagvis. Så er det første lag. Så åbner vi ind til det næste. Der har vi en anden vindpipe. Stiften der. Ja, altså det er noget, det er masser slået af, ikke? Jo. Det er støbegrater. Ja. Det vi har her, det er formmaterialet, eller resterne af den form, som sad uden om den nu støbte kanon. Og jeg indtager prøver til det, for at kunne sammenligne med andre fundne forme. Det er klart, at de forme her, de er helt friske og er ikke i samme stand som dem, vi finder arkeologisk. Derfor så tager vi også noget af formmaterialet og lægger det ned i støbegruben. Og når vi så senere hen ved gravegruben, så vil vi finde resterne af støbe af formmaterialet, som vi så kan sammenligne med det formmateriale, vi har taget ind som prøver og se, hvor meget er det egentlig nedbrudt, og er det overhovedet genkendeligt i gruben igen. Nu står vi her ved den færdige afrensede kanon, og vi kan se, at vi har fået mejslet alle graterne af og efterpoleret med en sandsten. Man kan sige, at det er en meget grov overflade, men den kommer meget, meget tæt på originalen, der ligger på Stockholms Museum.